Den her video, den skal omhandle lidt om corona, for at forstå corona, for jer som enten er blevet vaccineret eller overvejer at blive det. Altså videoen her skal deles fra folk til folk. Det er sådan, vi arbejder på den her fløj her. Vi har ingen adgang til medier af nogen art. TV, nyheder, nyhedsbreve eller sågar Facebook er vi blevet lukket ned for nu. Overalt. Med i videoen, der har vi forfatter Per Brandgaard, stifter af partiet JFK 21, Mads Palsvig, Anthony Fauci, chef for den amerikanske sundhedsstyrelse, Klaus Schwab, direktør for World Economic Forum, og en super skarp kvinde med en baggrund som sygeplejerske i 20 år i branchen, Heidi Maria Rishøj Brun. Og til sidst talskvinde for Frihedsbevægelsens Fællesråd, Malou Moncler. Først skal vi lige omkring det her spike-protein, som er i de her mRNA-vacciner. Der er kommet en nyhed omkring den 1. i 6., altså 1. juni, omkring en vaccineforsker, som har været ude og sige, at det har været helt galt, det med det spike-protein. Prøv at høre, hvad han siger her. Vi lavede en stor fejltagelse. Vi var ikke klar over det før nu. Vi troede, at spike-proteinet var et fantastisk måleantigen. Vi vidste ikke, at spike-proteinet i sig selv var et toksin, og at det var et patogenprotein. Så ved at vaccinere mennesker, poder vi dem utilsigtet med et toksin. Altså, når man får en mRNA-vaccine, så får man et giftstof ind i kroppen. Det står der her, med et toksin. Altså, man poder vores kroppe med den nye COVID-19, de vacciner, som har de her proteiner i sig, dem poder vi med et giftstof i stedet for et protein, som troede virkede. Jer, der har fået vaccinen, I kan ikke sagsøge vaccinefirmaerne. Det har vores gode Folketing jo skrevet under på. Ministerne har skrevet under på det. De kan ikke sagsøge ud af landsgrænsen. Men først vil jeg byde jer velkommen til forfatter. Jeg har tit sammenlignet coronaen med en mand, der bliver mistænkt for mord, og så bliver han bare dømt skyldig uden rettergang. På samme måde har vi her, hvis du forestiller os, at coronaen var en mand, som var, hvor lige pludselig var der en masse rygter om, at han altså gik rundt og slog en hel masse ihjel. Han var seriemorder. Ja, det er faktisk meget god. Og så fordi vi har hørt på nogle rygter fra Kina, og så får vi ham efterlyst i Interpol, og så får vi ham endelig fanget, og så bliver han bare dømt. Var der ikke noget med en retssag? Skulle manden ikke have lov til at forsvare sig? Skulle coronamanden ikke have lov til at forsvare sig? Den er god. Hvad nu hvis det var fabrikerede beviser og alt det, de kom med fra Kina, eller hvad det nu var? Altså, selv den værste forbryder har da ret til at forsvare sig selv. Hvornår får coronaen lov til at forsvare sig selv? Mit navn er Heidi Rishøj, og jeg vil rigtig gerne fortælle lidt i dag omkring den måde, jeg ser hele coronasituationen på. Jeg har været på akutmodtagelsen, dengang første bølge startede. Det første, der undrede mig, det var, at vi skulle lukkes ned. Jeg ved, der er mange, der har sagt, de synes, det var okay, fordi det var en ny sygdom. Men med det samme, man ved, at det primært de ældre mennesker, det handler om, og man ved, at det er dem, som er meget syge i forvejen, og at man faktisk ikke kan sammenligne Italien med Danmark, fordi vi har mange flere ressourcer, vi har meget mere sundhedspersonale, der kan gå ind og hjælpe. Så undrer det mig, at man lukker et land ned. Det undrer mig også, fordi at vi jo faktisk ret hurtigt i vores land finder nogle gode metoder, vi finder noget, der kan være med til at hjælpe de her mennesker. Jeg synes, det er i orden, at man selvfølgelig hjælper, og at man holder lidt afstand, at man bliver hjemme, når man er syg, og man gør de ting, som man egentlig altid har gjort under nogle influenzaepidemier. Så kan man sige, du må ikke sammenligne, fordi den her er værre. Altså de undersøgelser, som jeg har læst, og de, som jeg har snakket med både læger og professor om, som er på samme bølgelængde som mig, der er det ikke korrekt. Det er sådan, at for 70 år op efter, der vil en smitte af covid-19 blive voldsommere, og det kan også føre til større dødelighed, end for eksempel når du kigger på influenza. Men for alle under 70 år, der vil det ikke være således. Der vil det være mildere forløb, og der vil ikke dø nær så mange. Faktisk er det sådan, at der dør mange flere børn og unge mennesker af influenza, end der gør covid-19. Så kan vi godt begynde at snakke om senfølger.
Men i bund og grund kan det også godt gøre, at jeg kan hisse mig lidt op. Fordi der er faktisk rigtig mange med lungebetændelser og influenza og meget andet, der også har masser af senfølger. Så når du sidder derude og synes, det er synd for dig, så synes jeg, at du skal lade være med det. For der er faktisk så mange mennesker, det er synd for. Menneskeliv er jo sådan set ikke noget, man kan gå hen og sige, at det menneskeliv er mere værd end et andet menneskeliv. Faktisk så ved jeg godt, at det er jo det, man gør. Man gør det jo op på sygehusene og har gjort det i mange år. Man har måske 1 million kroner, så finder man ud af, at det kan redde 5 i stedet for at redde 1. Og så vælger man sådan set at redde de 5 i stedet for at redde den 1. Sådan har det altid været. Økonomien har altid betydet rigtig meget. Jeg har set, at vi, da jeg startede som sygeplejerske, der kom ud på lungemedicinsk afdeling, har jeg set folk, der lå på gangene. Jeg så ikke de samme midler, som vi havde i dag. Jeg så ikke, at der var enestuer til særlig mange, som der er i dag. Så det vil sige, at dengang der vidste vi, jeg kom ud i forskning og arbejdede der vidste vi, at rygning slog folk ihjel. Man vidste om midlet. Man vidste faktisk kuren. Du kunne bare stoppe med at ryge, og man kunne fjerne alle cigaretter. Men det gjorde man ikke, fordi det handlede om penge, og det handlede også om vælgere. Og det gør det også i dag. Der er ikke nogen forskel. Dengang man interesserede sig ikke. Man interesserer sig som udgangspunkt ikke som den første ting på menneskeliv. Det gør man ikke. Det gør vi heller ikke i dag. I dag, dengang jeg var oppe på akutmodtagelsen, der skulle der komme 8 ind. Vi havde lukket en afdeling ned, og når der kom 8 coronapatienter, kunne vi begynde at flytte dem over på den afdeling. Det kom aldrig til at ske. Så det vil sige, at der var 7, og så måtte man jo ligesom gøre brug af den afdeling. Grenaa sygehus står tomt. Der er masser af ressourcer. Vi fik en hel database, hvor en masse af sundhedspersonale og andet gav sig, ytrede om, at de gerne vil hjælpe, hvis der virkelig var behov for det. Vi fik rustet op på intensiver. Der er ikke brug for det længere. De er nedrustet igen, for der er ikke nogen der. Det er sådan, at jeg har en veninde også, som arbejder på sygehuset og fortæller, at på intensiv, der gør de alt for at undgå at få coronapatienter ind, fordi at det, man gjorde i starten med at lægge alle på intensiv, det hjalp ikke. Altså, det gør faktisk forløbet værre. Så man er også blevet klogere på nogle ting, men der har været masser af plads. Man behøver sikkert at lukke samfundet ned. Vi kunne stadig have fulgt med. Jeg er godt klar over, at det kunne man ikke vide, men omvendt igen, når man ved, hvad for nogle ressourcer og hvad for nogle erfaringer, der var med Italien, som de delte flittigt med hinanden, så vil man sagtens kunne have fulgt med. Jeg ved godt, at det har været hårdt for nogle sygehuse. Der har været hårdt for eksempel Skejby, eller det har været hårdt for Rigshospitalet, fordi de godt har kunne være overbebyrdet. Jeg er også klar over, at når jeg snakker til sygeplejersker derude, at der vil være nogen, som føler, at det har været hårdt, fordi det har været en ny sygdom. Men vi har set mange forskellige nye sygdomme igennem alle de 20 år, som jeg for eksempel har været sygeplejerske. Så der er ikke, og noget er voldsomt, noget er ikke voldsomt. Den her gang er det bare hele befolkningen, der har fået lov til at deltage og være med i, hvordan det er med én enkelt sygdom. Hvilket jo er dybt uetisk. Fordi der er så mange igennem den tid, jeg har været sygeplejerske, der er døde som fluer af det ene og det andet. Og det har ikke interesseret dig en hundefis. Og det har faktisk slået flere ihjel, og flere aldersgrupper og et større spænd, end det har slået de ældre ihjel. Og jeg synes selvfølgelig ikke, at det er i orden, at der er nogle mennesker, der bliver slået ihjel. Det er jeg selvfølgelig ked af på deres vegne. Vi bliver også nødt til at være realistiske og sige, at det er altså nu engang sådan, at naturen har en gang. Man kan ikke ofre sin frihed for at være en del af kontrol, for at tro, at man så redder liv. Det, der sker, når det er sådan, at vi går ud i et kontrolorgan, som vi gør på nuværende tidspunkt, og lukker alting ned, så ødelægger vi andres liv. Vi ødelægger de fattiges liv i andre lande. Når du kigger på Indien, så er der altså ikke flere smittede per million indbyggere, end der er i Danmark. Så det er igen løgn, det der bliver sagt, eller det er det måske ikke, men de gør i hvert fald sådan, at du bliver skræmt for vid og sans i forhold til, hvad det er, du ser. Portugal og generelt i de lande er der slet ikke så meget sundhedspersonale per 1000 indbyggere, som der er i Danmark. Så det er klart, at de ikke kan klare det. De har mange fattige. De har fattige, der dør. Du er villig til at give 100 kroner til fattige børn, fordi de lider under en coronakrise. Men hør her, kære ven. Du er faktisk med til at slå tonsvis af mennesker ihjel, fordi du gerne vil redde dem, der er over 70. Og du kan rent faktisk redde dem på en anden måde.
Fordi du kan ikke redde det alligevel, når du lukker ned i Indien. Det ender med, at du har lukket ned, så nu er det sådan, at vi har en masse grupper, der kører, og det er faktisk de fattige dernede, de bliver lukket ned. Der bliver lukket ned, så de kan få mad og alt muligt andet. De dør dernede, ja, men det skulle ikke af corona. Vi dør jo ikke herhjemme af fattigdom. Nej, tværtimod, så er vi jo smæk forkælet. Vi kan jo smæske os i lækker mad og rødvin og slik og sodavand og alt muligt andet, og lade være med at dyrke en skid motion. Fordi at så har vi jo livsstilssygdomme, og der er alle muligheder for at gøre noget ved det, men vi gør ikke en skid ved det. Det sætter os så selv i den position, at der er en større sandsynlighed for, at vi dør. Hør her, vi bliver nødt til at kigge proportioner. Hvorfor er det, at man ikke kigger på kroppen? Hvorfor er det, at vi ikke kigger på, hvad for en ressource kroppen har? Man kan godt begynde at kigge på, når du skal have din vaccine, så kan du godt kigge på kroppen som en ressource. Husk at dyrke motion, og så kan du tåle den bedre og sådan noget der. Man kan tydeligt fortælle, at men den giver blodpropper og slår nogen ihjel, og det gør, p-piller der også og sådan noget. Jamen det gør det sgu da ikke bedre, at vi sådan set begynder at sammenligne almindelig medicin, der egentlig slår folk ihjel. Fordi vi ved jo også, at over 3.000 vil dø om året af medicinrelaterede sygdomme eller medicinrelaterede fejl. Det er det, jeg vil sige, for det er overmedicinering, det er fejl op på sygehuset. Så folk slås ihjel på grund af medicin. Der er flere, der dør af det, end der er død af corona. Så siger du, nej, det er der ikke, fordi der er døde så mange sidste år. Men prøv at høre, af og med. Når det er sådan, at du dør, af corona. Så i starten, der var der 2 af de første, der døde, der blev sagt, de ville have været døde alligevel. Den måde, du tæller dødsfald med, er simpelthen uetisk. Simpelthen uetisk, at du går ind og vælger en, som jeg er ven med. Hendes far, en ældre mand, fik hul på tarmen. Han havde så været smittet med corona, det er ikke en skid med det at gøre, men han bliver talt med alligevel. For det er ikke i orden. Det er ikke i orden, så når de kommer op og fortæller, nej, nu har de kigget på det hele, og det er 95%, de dør. Det er jo også løgn. Fordi når de 2 af første ikke skulle have talt med, tror du så, at lige pludselig så 95 bagefter kommer? Hvis du kigger på statistikken i 2 første, og så du begynder at tælle, så skal der eddermame med mange med for, at det er 95%, og så mange er der slet ikke registreret døde af corona. Så det der, det er også en løgn. Når det er sådan, at jeg siger alt det her, så siger jeg det simpelthen, fordi du bliver nødt til at se tingene i perspektiv. Du er med til at sørge for, at de unge mennesker, de ikke kommer i skole. Du er med til at sørge for, at de ikke trives. Du er med til, at folk de kan være selvmord. Du er med til, at folk de ligger på sygehuset, hvor det er, at man ikke må få mere end 1 på besøg, selvom det ikke er på et corona-afsnit. Det vil sige, at når det er sådan, at hvis jeg bliver indlagt på sygehuset, så vil jeg ligge deroppe, og så må der kun være 1, ikke engang mine egne børn, kun 1 pårørende må komme og være på besøg. Hvis det var sådan, at der var behov, en kammerat, 38 år, døde på sygehuset, fordi de ikke gjorde deres arbejde. Og det er jeg ked af at sige, jeg er selv sygeplejerske, men de er maks presset på mange afdelinger. Der er ikke nogen penge. Alle pengene fosser ud af statskassen. Når det er sådan, at man kan bruge på test alene, kunne man have ansat 2500 sygeplejersker på et år. Man tester raske mennesker. Jeg har aldrig hørt noget så vanvittigt. Prøv at du smitter ikke, når det er sådan, du ikke har symptomer. Det vil være så fortal, når det er sådan, man kysser og noget andet, ellers så smitter man ikke. Det der med falsk positiv, falsk negativ, det kommer ud med alt muligt. Men prøv at hvis det er sådan, de selv begynder at fortælle, der er rigtig mange, der er falsk negative. Det vil sige, at de er jo negative, men de er jo faktisk positive. Så du mener simpelthen, at der render en masse rundt, der er positive, så burde det være meget værre. Det er derfor, så må vi ikke slippe nogen løs, fordi ikke engang testene, de virker godt nok. Nej, men de virker ikke. Nu er det sådan, at jeg har en veninde, der har en på efterskole, og jeg selv har et barn på efterskole, og begge steder har der været falsk positiv, hvor det er sådan, at de jo ikke var positive, selvom de blev testet positive med lyntestene. Hvad er det, man gør ved de unge mennesker? Hvad er det, at du er med til at gøre ved vores samfund på nuværende tidspunkt? Du synes, det er okay, at der er en, der ikke får besøg af pårørende, fordi det er jo under coronaepidemien. Den er forfærdelig, den slår en masse ihjel. Nej, det gør den ikke. Når det er sådan, at du går ind på videnskab.dk, hvor det er sådan, at der bliver skrevet alt muligt om corona, så er det 2% af verdens befolknings smittede, der dør. Vi er 6,8 milliarder, ikke også? Og der har været smittet 115 millioner eller sådan noget. Altså, det er jo helt ude af proportioner. Du kan læse det. Hvis du gik ind og undersøgte tingene og sammenlignede det, så vil du grine af, hvad det er for en kampagne, der bliver kørt i fjernsynet med det samme og det samme og det samme. LORT. Vi bliver nødt til at gå op med det, der foregår. På den anden ting, det er mundbind. Som sygeplejerske, så arbejdstilsynet har været over os 3 timer om dagen, kære venner. 3 timer om dagen. Ellers er det sundhedsskadeligt.
Vi havde en, der blev indlagt, en af mine veninder, der fortæller, bliver indlagt med, vand i lungerne. Fordi de går rundt med det der mundbind hele tiden, i angsten for at smitte. Det er jo bare et symbol. Men når man begynder at have symboler, man bilder folk ind, de skal det på for ikke at smitte. Mange ved slet ikke, at det ikke virker. De undersøgelser, der ligger, de er ikke signifikante. Det virker ikke. Mundbind virker ikke. Jo, så skal du have 200.000 mennesker til at gå med et mundbind korrekt. Der er ikke en skid, der har det der mundbind på korrekt. Så det virker ikke. Derudover, så i stedet for, så ødelægger du folks sundhed. Yeah! Jeg troede faktisk, at vi skulle passe på andre mennesker. Men det gør vi ikke. Det der mundbind der, det for mit vedkommende er det af. Jeg vil ikke have det på, og jeg synes også, at jeg vil opfordre jer til at sige, I er fritaget for det. Og specielt jeres børn. I lader børnene stå på 7-Eleven og på Bauhaus, alle mulige andre steder, 7 timer om dagen. Og flere timer nogle gange. Det er sundhedsskadeligt, kære venner. Nå, det var lige et opråb derfra. Så er der vaccinerne. Nu bliver vi jo reddet af vacciner. Men hør her. Det er altså sådan, at WHO ændrede definitionen på en pandemi i 2009. Allerede dengang var der spørgsmålstegn til det, fordi så var det faktisk alle influenza, vi har fået år efter år, er faktisk pandemier lige pludselig. For det handlede ikke om dødsfald. Og det, der så kom ind i det, det var, at så skulle man udrulle et vaccineprogram. Og det, der sker, det er, at alle lande skriver under på, at hvis der kommer en pandemi, så skal vi i hvert fald være en del af alt det her. Penge i kassen, du. Ikke? Hvem tjener boksen på det her? Der er så meget mere, der foregår, og jeg har ikke engang lyst til at begynde at snakke om det, fordi det kan lyde konspirationsagtigt, men det kan I selv undersøge. Men det, jeg siger her, det er ikke forkert, og det er ikke konspirationsagtigt. Det er præcis sådan, som det er. En vaccinedefinition bliver ændret. Der bliver bekymret omkring, at så kan man jo ligesom bare sige, at alle skal have en vaccine, og det gør jo, at de får magten til, at alle skal have vacciner og sådan noget. Spørgsmålstegn. Det var 2009. Der sker mange ting imellem linjerne, kan jeg sige jer. Men det, der så sker, det er også, at flokimmuniteten jo bliver ændret, definitionen, sådan at det var uetisk, hvis det var sådan, at man blev smittet, så man skulle have en vaccine. Så alt handler om vaccine, og det må jo være noget med penge og magt. Jeg har lige sagt alt, hvad jeg har set igennem min tid som sygeplejerske. Ikke en skid handlede om menneskeliv, men det handler om vælger og magt og penge, og det gør det stadigvæk, kære venner. Der er ikke nogen forskel. I skal ikke tro på, at de synes, det er evig synd for dig. For hvorfor var det så, de vaccinerer ældre mennesker, der er pisse svage, som de godt ved, der dør? For det ved man nemlig. Man ved, når det er sådan, at folk de for eksempel har immundefekt eller andet, så må de ikke få en vaccine, men de kan godt give det til ældre mennesker, og så dør de. Jeg har en af mine veninder, som jo faktisk har en far, der fik det, og han heldigvis skete der ikke noget med ham, men der var så syg på plejehjem, der døde. Der var jo en masse, der døde af vaccinen, og alle de tænker bare, ja, men så bliver det så sagt, det gør det ikke noget, det der, fordi de er svære i forvejen. Men når det er sådan, at du dør med corona, så gør det en hel masse. Det der, ja, så er det fordi, det ikke smitter, men stop jer selv. Fordi at vi lever i en verden, hvor det at leve sammen smitter. Vi bliver smittet af alverdens ting og sager. Vi har smittet hinanden. Jeg ved ikke, hvor lang tid. Vi bliver nødt til at have en frihed til at kunne bevæge os rundt, til at kramme. Vi bliver nødt til at skabe et sundt liv for os selv. En vaccine for mig er ikke sundt. En vaccine indeholder tungmetaller, som du får år efter år, som der kan give smerter i kroppen, muskelsmerter, det kan sløre en masse ting i dit system. Jeg ønsker det ikke. Jeg har set børn få bivirkninger. Jeg har været med i forumer, hvor jeg har oplevet bivirkninger til vacciner. Det skal være dit eget valg. Det er dig selv, der skal have lov til at bestemme, om du vil tage en vaccine. Jeg siger nej tak. Det gør jeg også, fordi at udover tungmetallerne, der er der i, så er det jo også sådan, at når du får en vaccine, så skabes en inflammation. Og når der skabes en inflammation, så kan du sådan set påbegynde en autoimmun lidelse. Og det er jo også noget af det, vi ser. Det er sådan, at efter alle behandlerne er startet op, så mange af dem, jeg kender, de siger, prøv, og også på sygehusene inden, der kommer måske 2 med senfølger til en corona, men der kommer faktisk 10 eller sådan noget med senfølger, eller det hedder det jo så ikke, men bivirkninger til en vaccine. De kommer faktisk og har muskelsmerter og hovedpine og træt. Ikke også, at det bare Pfizers. Der er masser af bivirkninger. Vi er en fase 3-forsøg. Vi ved ikke noget om langtidsbivirkningerne. Jeg ønsker ikke at være en del af et fase 3-forsøg. Jeg ønsker ikke at være en del af det her. Jeg ønsker og passe på min egen krop og styrke den. Udover det, så er der en masse tillægsstoffer eller indholdsstoffer, der skal være med i sådan en vaccine, som også kan give nogle udfordringer, hvor folk får masser af allergiske reaktioner og meget andet. På at en vaccine er ikke hellig. I bliver nødt til at prøve at undersøge tingene, og I kan ikke stole på det, der bliver sagt. Hvis man en gang ved, at regeringen lyver, og det gør de,
Der var, prøv at mails, der bliver slettet for SSI. De kommer først med en mundbind. Det skal man i hvert fald ikke tage. Bagefter så skal man gøre det. De kommer med en måde at tælle dødsfald på, og så bagefter en anden og sådan noget. Hele vejen igennem Mink-sagen. Altså, de bryder grundloven, og de lyver, så det brager. Og alligevel, så kan I sidde derhjemme og tænke, hvad er det bare fedt, at Mette hun spiser makrelmadder, og hvad er det godt, hun passer på os. Hun passer ikke en skid på jer. Det gør hun ikke. I bliver nødt til at stå op for jer selv og passe på jer selv. Det er jeres liv, det handler om. Men vi bliver nødt til at omgås og se hinanden. Vi er flokdyr, vi har brug for hinanden. Jeg har brug for jer, til at I kan steppe op og gøre noget mere. Det er altså sådan, at I godt klar over, at Hitler blev valgt ind demokratisk, og på grund af en brand, så fik han en epidemilov. Det gjorde han ikke. Han fik en lov, der gjorde, at han så kunne styre for at passe på befolkningen. Nu har vi en epidemilov, hvor vi er under kontrol. Vi har en epidemilov, der sætter folk i et A- og B-hold. Vi har nu også en tryghedspakke, der er ved at komme, der gør, at man ikke kan demonstrere. Hele vores demokrati, det smuldrer. Vi har ikke noget demokrati. På grund af corona, som jo slet ikke var det lovgivningen startede med, så er der lige pludselig dobbeltstraf, for eksempel til sådan en som Nanna. Fuldstændig urimeligt. Det, der sker, er dybt tragisk og ude af proportioner, og I gambler med jer selv og jeres børns liv og fremtid. I bliver nødt til at undersøge noget af det, der intet af det, jeg siger her, der er forkert. I bliver nødt til at undersøge det. Jeg håber virkelig, at I vil undersøge tingene mere. Det er simpelthen så groft, det der foregår. I går så jeg en dame med et barn, som havde valgt at køre uden maske. En frihedskæmperske. At gå med maske er at være en slave. Det er blevet benyttet af de mest diktatoriske, menneskefjendske, undertrykkende regimer i over 2000 år til at undertrykke haremskvinder, men også mandlige slaver. De havde det så med metal rundt om hovedet. Og alle de her forskellige ting, de laver nu mod os med at stikke en pind op i næsen. Altså mod en sygdom, der åbenbart er så dødelig og så farlig, at den spreder. Hvis du er inden for 2 meter, så spreder den med droplets. Kan man så ikke spytte på den? Hvorfor skal den helt op i hjernen? Det er der ingen grund til whatsoever. Og det er dybt skadeligt for dig personligt at få stukket en stang op i hovedet. At befolkningen ikke kan fatte det. Jeg fatter det simpelthen ikke, hvor dumme de er, altså, som sorry to say. Og det er jo regningen, når man vælger at tro på, at Putin er værre end Hitler, og Gaddafi slår sin egen civilbefolkning ihjel, og Saddam Hussein havde masser af ødelæggelsesvåben. Og når man vælger at tro på Fake News Danmarks Radio, til trods for, at de bliver taget i løgne non-stop, jamen altså, så er det konsekvensen nu, at nu går folk rundt som slaver med masker og får stukket ting op i næsen. Ja, jeg kan høre, at jeg er godt humør her til morgen, ikke? Så, og så er der jo det igen her. Et eksempel på en af de værste landsforrædere og kollaboratører, det er jo Lars Sandahl Sørensen fra Dansk Industri. Hvad fanden bilder han sig ind? En arbejdsgiverforening, som har gjort præcis 0 for alle de virksomheder, der er gået konkurs. Hvad bilder han sig ind? Alle medlemmerne af DEI, de burde melde sig ud øjeblikkeligt. De er useless. De er en arm for undertrykkelsesarm for regeringen. Det er, hvad det er. Og han pusher et coronapas. Prøv at høre her. Der var apartheid i sydstaterne i USA indtil begyndelsen af 60'erne. Og hvor forfærdeligt det end er, så havde det faktisk mindre apartheid end en coronapas. De fik trods alt lov til at køre med bussen, de skulle sidde bagerst. Og der var trods alt nogle bænke, de måtte sidde på. Det her coronapas, som Lars Sandahl Sørensen, hans initialer er SS, det er nok en tilfældighed, Lars SS. Det er et coronapas, der vil forbyde dig at køre med bussen. Forbyde dig at komme til koncerter, på restauranter, ud at rejse. Måske efter et langt liv, du har spinket og sparet til, nu vil du gerne invitere din familie ud på ferie. Kan du ikke? Medmindre du lader staten og Lars fucking Sandahl Sørensen. Ja, undskyld mig French, men man har lov til at bande, når ens land er besat af Kina og udenlandske globalister. Så har man lov til at bande lige så meget, man har lyst til. Det er et gammelt jysk ordsprog. Så vil de forbyde, at man rejser, hvis medmindre man lader staten injektere sin krop med cancerfremkaldende midler, fertilitetsdræbende,
DNA-ændrende midler fulde af abortrester. What could possibly go wrong? Vi ser lige for øjeblikket den største dødelighed i Danmarks historie pt. 16% flere dør lige for øjeblikket. Så den her corona, som har været så farlig, at man har haft en underdødelighed i 2020, nu er det pudsigt nok, lige i det øjeblik, man begynder at vaccinere, så bliver den dødsens farlig. Første gang i menneskets historie, at en virus har muteret til at blive farligere. Eller er det på grund af vaccinen? Og hvorfor vil man ikke obducere alle dem, der er døde, som lige har taget vaccinen? Hvorfor vil man ikke det? Det er simpelthen så groft, det der foregår. Og desværre er vores hjerne jo indrettet sådan, at vi er trænet af et hjernevaskende, zombificerende, dybt korrupt, manipulerende MK Ultra skole uddannelsessystem. Så der bliver altid fokuseret på fejl. Du er et lille barn, du har siddet og arbejdet. I stedet for at lege, har du brugt en time på at sidde og lave lektier, og så afleverer du dit kunstværk, dit mesterværk til skolen, og hvad sker der så? Så får du en masse røde streger under. Er det ikke bare dejligt? Og det er det skolesystem, vi har lavet. Det er et skolesystem, som lærer alle, at de skal saftsusme ikke op til tavlen og blive nedgjort en gang til. Det er bedre at bukke hovedet, adlyde ordre, på med slavemasken, lad staten stikke en stor stang op i hjernen på dig, så det kan da umuligt blive værre, vel? Hvem vil finde sig i, at alle de offentlige ansatte bliver sendt hjem med fuld løn? Jeg skulle godt forstå, at mange af dem de siger, at det skulle da fedt, det eneste jeg skal gøre, det er at gå med en maske, så får jeg fuld løn. Og jeg skal køre toget ind et par gange om ugen og ned og handle i Netto et par gange om ugen. Og det eneste jeg skal gøre for at få fuld løn, det er at tage en maske på. Fedt nok, der er der mange, der tænker dybt egoistisk, som de er. Men de tænker ikke på helheden. De er ikke trænet i at tænke på helheden. De er trænet til at være ordrefølger. Så jeg vil bare lige sige, at vi skal selvfølgelig have stoppet det her. Beviserne vælter frem. Der er så mange lige i alle de klædeskabe. Det vælter frem. Selv vores dybt korrupte løgnemedier, BT, Danmarks Radio, TV2, alle de her, beviserne vælter frem så meget, så de er nødt til at tage det med. Og de er også en årsag til, at de tager det med. Det er fordi, de er bange for et retsopgør. De er bange for et nyt Nürnberg. De skal have det, der hedder plausible deniability. De skal i en retsopgør. I en retssag kunne sige, jamen jeg fortalte sandheden. Se, jeg har da bragt en artikel om, at Fauci, som er chef for de amerikanske sundhedsmyndigheder, CDC, var ude at sige, at masker ikke virker. Og at Have you taken a test? Are you going to take a test? No. Well, I'm not taking a test for some reason. I have no symptoms. I'm practicing pretty good social distancing. I don't go to... But it's hard to I know. fully do it as we But see not it in everybody this in the United States should take a test. I mean, I have no symptoms. There's no... WHO siger, at der er ikke noget asymptomatisk smitte. Det har jeg da også bragt på 2 linjer på side 19 ikke? I min avis. Så de kan få en mildere straf. Ikke? Og det er jo nemlig rigtigt. Altså, der findes ikke nogen grund til at lave den her lockdown. Der er ikke et eneste menneske, som ikke har symptomer, som har smittet et andet menneske. Det findes ikke. Det siger, der er ikke nogen grund til det. Det eneste, vi skal bede folk om, det er, hvis de er forkølet eller har feber, så bliv hjemme. That's it. Staten tager al magt over dig og fjerner personlig ejendomsret og giver dig en universal basic income, borgerløn. Så er det kommunisme. Hvordan du indvender og drejer det. Det er det, de vil lave. Og det er det, som banksterne altid har gjort. De har gjort det i Kampuchea, de har gjort det i Kina, de har gjort det i Sovjetunionen. Det er simpelthen, at de kan styre, hvem det er, der bliver rige, og hvem der bliver fattige endnu mere, end de gør i forvejen. Når de laver alt til en eller anden global digital valuta, som de så kan tænde og slukke for dig på din chip eller dit visitkort, dit dankort, eller endnu bedre, det de også er ude efter, inde i din krop. Den skal simpelthen være helt inde, det skal injekteres i din krop. Nanopartikler med en vaccine, det er planen. It's at the end, what the fourth industrial revolution will lead to is a fusion of our physical, our digital, and our biological identities.
så er det, mundbind virker ikke i den offentlige population. Der er ingen dokumentation. Der er ikke nogen studier, der viser noget evidens, at det kan forebygge smitte, indlæggelser. Derudover så er det også sådan, at både lyntest og PCR-test, om end at de kan virke ved, at man kan se, at der kan være en smitte, så aner vi ikke en skid om, når vi tester raske mennesker, om det er nogen, der vil smitte eller ikke vil smitte. Man kan ikke bruge de test, hvor vi bliver testet på daglig basis, og vi kan ikke bruge det til en skid omkring at forebygge noget som helst. Tværtimod, så bruger vi mundbind og PCR-testene til at holde os i kontrol, og til at styre os, og til at fremmedgøre os over for hinanden. Og det synes jeg er dybt kritisk. Jeg vil også gerne sige, at i forhold til det med test, altså hvis man kigger på Sverige, selv der beskriver de, at man kan ikke bruge test, for vi kan simpelthen ikke vide, om et rask menneske smitter. Sige den spirituelle sundhed, intuitionen, det at være som dem vi er, det er jo det, de igennem alle årene har prøvet at få ødelagt fuldstændig. Den holistiske tankegang, som har været der tidligere, den er nærmest ikke eksisterende, fordi det medicinske apartheid, det har der været skjult. Jeg har ikke vaccineret mine sidste 2 børn, og jeg får at vide nede ved lægen, hvor åndssvag jeg er, og hvor meget jeg ødelægger andre, og hvor meget jeg kan slå andre mennesker ihjel. Det er jo et medicinsk apartheid. Jeg får ikke lov til at vælge selv. Jeg bliver udskammet for det. Jeg startede som sygeplejerske, der lå folk ude på gangene og døde af kol, fordi de røg dem selv ihjel. Eller andet. Hvis det er sådan, at hvis man er ældre inden for det her fag her, så ved man, at man har været igennem bølger, hvor folk er døde af alverdens ting og sager. Og vi ser, at på et tidspunkt døde 60.000 om året, og nu dør der mellem 4 og 55.000. Der er ikke den store forskel. Ting, de svinger, og det skal vi have lov til. Så på et tidspunkt der er nogle lærere, der står og snakker, og så siger de også alt det her, fordi de snakker med Italien, og hvad det er, der sker dernede og sådan noget. Og så er der nogen, der siger, jamen altså, hvad er det hele for noget? Og jeg siger, prøv at det her, det kommer ikke til at gå. Altså, hvad med alle firmaer, hvad med alt det? Nævner jeg det igen. Så er der en læge, der siger, Gud, har du den samme holdning som mig? Jeg kan jo ikke sige noget nogen steder. Jeg tør jo ikke at sige noget, for jeg får at vide, hvor skrubtosset jeg er. Så I kan godt se, hvor få mennesker, hvor få inden for sundhedssystemet. Udfordringen er jo, at de får at vide, at de kan risikere at blive fyret. Da jeg arbejdede med vacciner i forhold til børn, og få lov til at sige nej til at vaccinere sine børn, der var der decideret nogle kollegaer, der havde fået at vide, stiller du dig frem og siger noget, og jeg ser dig et eller andet sted, så fyrer vi dig. Men alligevel føles det rigtigt for at beskytte min bedstemor. Nej tak! Det skal gå hånd i hånd, man skal have lyst, og det skal føles rigtigt, for det er ens eget liv, det handler om. Der er fandme ingen, der takker jer, hvis I dør af en vaccine eller får bivirkninger til vaccinen. Situationen er ændret, så det handler jo egentlig ikke om, hvor mange døde der er. Det handler bare om, at vi kan have kontrol og give vacciner. For når under 1% af hele verdens befolkning overhovedet dør af det her, så kan man altså ikke snakke, at det er en pandemi, fordi det handler om en farlig smitsom sygdom, ikke også? Og det er det ikke. Og det der er i det er også, at alle under 30, de er jo ikke døde, vel? Men nu handler det lige pludselig om bivirkninger, eller senfølger, og det kommer jeg lige ind på også. Men i det her vil jeg gerne have lov til at sige, at grundloven, den personlige frihed, er ukrænkelig. Ingen dansk borger kan på grund af sit politiske eller religiøse overbevisning eller sin afstamning underkastes nogen form for frihedsberøvelse. Det er helt ærligt, venner. Ikke? Det er det eneste sted, det er sat ud, det er krig. Og lige nu er det sat helt ud. Så vi har en krig. Den er godt nok, som de vil sige, at det er virusen. Nej, det er psykologisk krigsførelsesvenner. Det er at sætte hinanden op imod hinanden. For eksempel, hvis nu man kigger på Nürnberg-koden, det betyder, at den involverede person skal være juridisk myndig og have sin egen indsigt. Det vil sige, at man må ikke være dement eller andet. Så skal de kunne give samtykke til det, men det skal være et frit valg uden indblanding af nogen former for magt, bedrageri, falsk grundlag, tvang. Og der er ingen, der må gå ud over en grænse for egen vindings skyld. Og der må ikke være nogen skjult form for kontrol eller restriktioner. Kan I høre det? Det er jo præcis det, vi er i dag. At det, der sker i øjeblikket i forhold til medierne, og den måde, at de ensidigt fortæller, hvordan tingene de skal, hvad kan man sige, skræmme mennesker. Jeg ved, I har måske set min video, men psykologisk krigsførsel, venner. Vi snakker om indlæggelser, dødsfald, vi snakker om mutationer, vi snakker om antal smittede. Så er der lige pludselig, altså man snakker om, at alle de der forfærdelige, altså det er så forfærdeligt, fordi nu er der nogen, der får senfølger. Og helt ærligt, venner, det er jo rigtigt nok. Altså det er jo ikke fordi, at jeg ikke synes, at det er frygteligt, når der er nogen, der får nogle senfølger. Senfølgerne,
dem vi sådan kan bevise, det er jo, at folk de har træthed og kvalme, hovedpine, muskelsmerter og alt det her. Og det kan de have 3 til 6 til 12 måneder. Glemmer vi, at vi har et immunsystem? Glemmer vi, at vi har en krop, der rent faktisk har brug for at møde forskellige ting? Da jeg startede op på akutmodtagelsen, der blev jeg syg, fordi at jeg ikke var vant til de bakterier. Men sådan er det jo. Der kommer nye ting hele tiden. Så om den her corona her, den er sat i verden for, at WHO, der skal styre hele lortet, eller om det er noget, der egentlig er kommet, det er mig fuldstændig ligegyldigt. I hvert fald så misbruger man corona som et middel til kontrol og magt for pengenes skyld. Det er fuldstændig frygteligt, det der foregår. Så jeg vil gerne lige prøve at slå fast en gang. Det er sådan, at igennem tiden, så har vi set rigtig mange senfølger med folk, der kommer med lungebetændelse, influenza og meget andet. Senfølger er ikke noget nyt. Det bliver bare dyrt. Ja. Og når det er, at vi får en vaccine, du udover at få de symptomer, som man egentlig kan få som senfølger eller bivirkninger, det er, at du får meget andet ind i kroppen, som ikke bare er til at fjerne igen. Du får noget ind, hvor vi begynder at kan se, at der kan ske nogle udfordringer med fertiliteten. Vi har folk, der får anafylaktisk chok. Vi får folk, der får allergiske reaktioner. Folk begynder at komme med noget med hjertet og hjerteproblemer. Der er simpelthen så mange bivirkninger ved vaccinen. Og vi ved slet ikke langtidsbivirkningerne. Det her, det er en gamble med jeres egen sundhed. Så hvis du får en vaccine, så øger det faktisk en infektionsrisiko med andre viruser eller bakterier. Så dit immunsystem, det bliver fucket fuldstændig op. Men altså for det første kan de her virus inficere personer, der tidligere er vaccineret. Ikke sådan så, at de får alvorlig sygdom og død, men nok så de stadigvæk kan smitte. Og det gør jo så, at så stopper vi ikke smittespredning på samme måde, som hvis vaccinen havde fuld effekt. Og det, der også kan ske, er, at inde i sådan en person, som er vaccineret, men som har lidt virusopformering, jamen der kan der udvælges varianter, som er endnu mere hårdføre over for vaccinerne, og så kan vi komme hen og stå i et større problem, end det vi står i nu. Så det er altså essensen af, hvad vi er op imod her nu. Og det, jeg siger bare, at vi skal virkelig være påpasselige med at sige ja til det her. Og jeg ved godt, nu snakker jeg til jer, og de unge mennesker, de tænker, at jeg vil gerne være fri. Og på en eller anden måde er der noget i de vacciner, som børnene i Israel får, som betyder, at man fra Israels regerings side, fra deres styresystem, kan overvåge de israelske børn. Hvordan kan det lade sig gøre? I don't know. Jeg hører bare, hvad jeg hører. At Netanyahu, han siger, er det i virkeligheden den vej, vi er på vej til? Ja, er vi mange, der har sagt meget længe. Så essensen er, at vi bliver taget i røven af vores egen regering, og de tager den ene lov efter den anden og propper ned over hovederne på os, som tilsidesætter både grundlov og menneskerettigheder. Og nu er de ude efter børnene, og det har vi hele tiden vidst, og nu bevisligt, at de er ude efter børnene. Så gider I godt at troppe op nu? Gider I godt at rejse jer? Gider I godt at tage fri fra arbejde? Gider I godt at tage en sygedag, eller en fridag, eller en pjekkedag, eller whatever? Gider I godt at gøre det? Og mødes med os andre inde på Christiansborg Slotsplads. 9:15 går de i gang inde i Folketingssalen. Der er nogle enkelte talere. Vi tager det lidt, som det kommer, fordi pointen er at larme, så de er klar over, at vi er der. Så der er ikke noget fast program på den måde. Det er ikke et fint setup. Vi viser bare, at vi er der. Fordi hvis Folketinget ikke er klar over, at vi er der, og vi larmer, så ved de jo for fanden ikke, hvad det er, befolkningen vil have. Og om vi så fik et valg i dag, jamen så vil der stadigvæk være for mange, der simpelthen er blevet så hjernevasket. Om regeringen i dag gik ud og sagde, at det har været løgn hele vejen igennem, så vil danskerne sige, nej, det tror vi ikke på. Det vil de stadigvæk gøre. Så hjernevasket er vores medborgere, og det er så forfærdeligt at se på. Det er så forfærdeligt, at de kan få det ene bevis efter det andet. At der for eksempel står på Lægemiddelstyrelsens hjemmeside, at vaccinerne, i headline står der, sikre vacciner, godkendte vacciner, men man skal ikke meget længere ned end lige starten af teksten nedenunder. Så står der, at det er et forsøg.
Hvad er det, danskeren ikke forstår? Men danskeren forstår det ikke, fordi de er simpelthen så lukkede og så skræmte af frygt. Og dig, der ikke ser det, du må gerne grine, men det er faktisk for din skyld, vi gør det her. Det er også for vores egen skyld. Om du har børn eller ej, så har du en pligt til at steppe op nu. Fordi det er vores børns fremtid.